I denne video vil jeg vise, hvordan man samler vores knivopgradering. En knivopgradering består af en underpart, en overpart, en type nedsænket bolt, en anden type bolt, 4 knivblade og nogle skruer til knivbladene. Skruetrækkeren følger ikke med, så her skal man finde sig en 3 mm umbraco. Det første jeg vil gøre, det er, at jeg vil samle overparten med underparten. Her skal man bruge den nedsænkede bolt, som vi ser her, og den skal sættes ind, så man kan flytte den lige modsat her. Så det er altså de her nedsænkede huller, man skal bruge på de små huller her, hvor der er gevind. Så jeg sætter den på her, kan man se, så passer det. Der. Sådan der. Og så vil jeg så som sagt tage denne bolt og bruge min 3 mm umbraco og skrue den ned her. Et øjeblik. Nu har jeg samlet overparten med underparten, som I kan se her. Og det næste jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil sætte bladene på, og så til sidst vil jeg vise, hvordan man med boltene her kan fastgøre den til ens robotplæneklipper. Men nu til bladene. Jeg har nu monteret knivbladene på min knivopgradering, og vi kan se, at bladene kan fint snurre rundt, selvom at boltene her er stramt monteret. Og det skyldes, at der er en lille smule, der er lige 2 mm på den her bolt, hvor der ikke er noget gevind. Det gør, at ligegyldigt hvor stramt man skruer bolten, så vil knivbladene her stadigvæk kunne dreje rundt, som er det, der er hensigten. Tilbage mangler nu kun at montere selve knivopgraderingen på robotplæneklipperen. Og der skal man bruge de her 3 bolte, og det man vil opdage, det er, at de her store huller, de er simpelthen lavet til at vi kan gøre det her. At når man sætter den her overpart, som er sådan en afstandsklods, hvis vi har robotten heroppe, så sætter man afstandsklodsen op i, kan man sige. Der er ligesom noget på robotten, som dykker ned i det her, der gør, at det hele det ikke kan skride. Så man tager ligesom de her 3 huller, sætter op på ens robotplæneklipper, efter man har afmonteret den medfølgende, kan man sige, knivmodul. Når den så sidder op på, så kan man så ved hjælp af de her bolte på undersiden her, skrue dem op igennem her, og så få fat i det gevind, som der kommer med robotten, man sætter den op på. Jeg har ikke lige robotten til stede ved mig her, men det er sådan, den skal monteres. Jeg håber, du er blevet klogere på min video her, og ellers så er du altid velkommen til at række ud til os hos RobotSpikes på www.robotspikes.dk eller robotspikes.dk@gmail.com. Rigtig god dag.